Jeg elsker bare alt det her skincare. Det er så irriterende, at jeg ikke kan have flere produkter, når jeg har så meget eksem. Og mor siger, at det er bare sådan, det er ikke godt for mig alt muligt. Det vil jeg gerne have rettet op på. Mor? Ja? Må jeg godt stille et spørgsmål? Ja, må du da. Hvorfor er det egentlig, jeg ikke bruger alle de der skincare-ting, jeg ser på de sociale medier? Det er fordi, at der er en masse ingredienser i, som oftest er lavet til voksenhud. Kan vi så ikke bare lave vores eget skincare-mærke? Jo. Som også er med nogle fede farver, og noget vi også kan tåle. Det her, det er noget mig og nogle af mine veninder har lavet sammen, fordi vi vil se, hvilke nogle farver vi synes, der var fede, og hvilke nogle brands, altså skincare brands og nogle makeup brands og sådan nogle ting, vi synes, der var fede. Og jeg vil også gerne lige tale lidt om vores navn til det, som er Maddie B. Og grunden til det er, fordi jeg hedder Mathilde rigtigt. Men alle mine venner kalder mig Maddie. Okay, så nu har jeg fået mine produkter hjem, og så nu er det første gang, jeg skal se dem med labels på, og jeg glæder mig så meget. Så. Ej, hvor er den sådan blevet flot. Så der er sådan en creme, og så er der en lille blå serum. Den er også virkelig sød. Jeg glæder mig til, at jeg skal bruge dem hver eneste dag.